Livet seksuelt 1-6 interesserer dig fortsat. Der må jeg fortælle dig noget, ingen har våget at sige før. Og det handler ikke bare om det. Hvis du er over 60, 70 eller til og med 80 år, og fortsat praktiserer 5 tilsyneladende harmløse, ja til og med vanlige vaner, kan kroppen din være i en stille proces med selvdestruering. Og ingen har advaret dig. Dette er ikke naturlig aldring. Det er en alvorlig fejl, som kan forkorte dagene din og stjæle det, som betyder mest i denne fasen. Energien din, den mentale klarheden din, livsgnisten din og ja, også intimlivet dit. Men vær rolig. Det er fortsat tid til at ændre på det. Jeg trænger bare, at du følger mig til slutten, for til slut vil jeg give dig en gave, som kan forvandle helsen din. Det er en helt naturlig formel. En ældgammel hemmelighed fra de blå zonerne, områder, der folk lever over 100 år med helse og vitalitet. Denne opskriften har blivet overleveret fra generation til generation, brugt i årtusinder, men næsten ingen uden for disse samfundene kender den. Og i dag, helt gratis, vil den blive afsløret. En ægte elixir af lang levetid og helbredelse. Først 2 enkle forespørgsler. For det første, hvis du ønsker mere helse, energi og klarhed i de kommende årene, skriv i kommentarerne, jeg vil leve sundere. Det høres enkelt ud, men neurovidenskaben beviser, at denne offentlige bekræftelsen aktiverer områder i hjernen, som øger chancerne dine for at nå dette målet. For det andre, lig denne videoen og del den med dem, du er glad i, de som fortjener at vide dette. Denne person vil takke dig enormt senere. Klar? Det, som kommer nu, kan forandre helsen din for altid. Lad os begynde. Lad os snakke om noget, ingen har forklaret skikkeligt, men som du allerede føler i hverdagen. Den usynlige effekten af alder. Sandheden er, at efter 6-10 år forandrer kroppen din internt på en så subtil, så stille måde, at når du først lægger mærke til det, har du allerede mindre energi, mere smerte, hukommelsessvigt, og den energien, du havde i 40-årene, er borte. Men hvorfor? Med tiden reduceres produktionen af essentielle hormoner som testosteron og østrogen. De er ikke bare vigtige for sex, de påvirker muskelstyrken, hjernefunktionen, immunforsvaret og til og med humøret. Derfor føler mange sig svagere, mere modløse eller irritabel efter 6-10. Et andet punkt. Muskelmassen reduceres naturligt, og så kommer en vanlig fejl. Mange tror, at det er normalt at blive svagere med alderen. Nej, dette kan undgås. Muskeltab sænker stofskiftet, forværrer balancen og øger risikoen for fald og brud betydeligt. Og det værste, et fald efter 6-10 kan betyde måneder eller år med rehabilitering og mere. Tarmen ændrer sig. Absorptionen af næringsstoffer bliver trægere, fordøjelsen vanskeligere. Selvom du spiser godt, kan kroppen din ikke få i sig de essentielle vitaminer og mineraler, som er nødvendige for, at organene skal fungere optimalt. Og kanskje det mest stille. Hjernen. Blodgennemstrømningen i hjernen reduceres. Og hvis du ikke tager vare på kostholdet, søvnen og den mentale aktiviteten, vil dette accelerere nedgangen i hukommelse, koncentration og til og med banevej for sygdommer som Alzheimers. Men ro dig ned. Den gode nyheden er, at alt dette kan bremses eller reverseres med enkle tiltag, og det vil jeg vise dig i de næste punkterne. Kroppen din kan fortsat fornye sig, styrke sig og genoprette vitaliteten, selv efter 60, 70 eller 80 år. Spørgsmålet er du villig til at gøre små ændringer, som kan forvandle aldringsprocessen din fuldstændig? Når er det på tide at snakke om de virkelige stille skurkene, som skader helsen din, kan ske dagligt, uden at du lægger mærke til det? Disse vanene er lumske. De virker harmløse, vanlige til og med, men efter 6-10 bliver de farlige fælder, og det værste, næsten ingen snakker åbent om dette. Heretter vil jeg vise dig de 5 stille vanene, du må eliminere så snart som muligt. Og den tredje på listen er den mest oversette, men en af de mest ødelæggende. Vane nummer 1. At sitte for mye. Det høres enkelt ud, men menneskekroppen er skabt for at bevæge sig.
Og 61 er hver time, du sitter, som accelererer aldringsprocessen. Sitte for længe reducerer cirkulationen, fremmer ansamling af fedt i leveren, øger risikoen for type 2-diabetes og skader til og med hjertet. Praktisk løsning. Hver 30-40 minutter, du sitter, stå op i mindst 2 minutter. Gå lidt, stræk dig. Dette ændrer alt. Vane nummer 2. At spise som i 30-årene. Stofskiftet ændrer sig med tiden. Det du spiste før uden at tænke på det, kan nå forårsage betændelser, vægttykning og træthed. Specielt skjulte sukkerarter, hvidt brød, for mye karbohydrater og fritert mat. Du trænger ikke slutte at spise alt, men du må tilpasse kostholdet, fokusere på matvarer, som er rige på fiber, omega-3, magre proteiner og antioxidanter. Husk, du nærer fremtiden din. Vane nummer 3, og sove dårligt og synes det er normalt. Dette er kanskje det mest oversette. Mange siger, med alderen sover man mindre. Ja, søvnmønstret ændrer sig, men det betyder ikke, at du må acceptere dårlige nætter. Dårlig søvn påvirker hukommelsen, hjertet, vægten, immunforsvaret og til og med humøret. Hvis du vågner slitten, snorker eller vågner ofte om natten, snak med lejen din, og forbedre søvnkvaliteten er som at trykke på knappen for foryngelse af kroppen din. Vane nummer 4. At slutte og lære nye ting. Dette er mere alvorligt, end det ser ud til. Hjernen hvor trænger udfordringer for at holde sig aktiv. Når du slutter at interessere dig for nye ting, når du slutter at stimulere sindet, åbner du op for kognitiv nedgang. Hvad med at lære noget nyt? At spille et instrument, løse krydsord, lære et nyt sprog, hvilken som helst stimulans fungerer. Hjernen din vil takke dig. Vane nummer 5. At ikke tage vare på følelserne dine. Mange etter 60 isolerer sig, holder følelser inde, slukker modgang. Dette svækker ikke bare det emotionelle, men også det fysiske. Uopklarede følelser påvirker tarmen, immunforsvaret og til og med hjertet. Det er på tide at snakke mere, åbne sig, tilgive, koble sig til. Emotionel helse er like vigtig som at tage mediciner, eller til og med vigtigere. Så fortæl mig, hvor mange af disse vaner er fortsat en del af din rutine. Når kommer vi til et af de mest tabubelagte og misinformerede temaerne. Sexlivet etter 60. Mange undgår at snakke om dette. Andre tror, at med årene er det normalt at miste lysten, ydelsen, eller ret og slet at acceptere, at dette ikke længere er en del af hverdagen. Men sandheden er, intimlivet etter 60 kan og bør fortsætte at være aktivt, hyggeligt og sundt. Men det findes advarsler, som må tages svært alvorligt. Det første punktet, sundt sexliv, er en stærk indikator på fysisk og emotionel helse. Det involverer blodcirkulation, hormonel helse, led, energi og selvfølgelig mental velvære. Hvis du har mistet interessen eller oplever store vanskeligheder med intimitet, kan dette være et tegn fra kroppen din på, at noget ikke stemmer. Og her er den praktiske informationen. Hos mænd kan reducer testosteron føre til erektil dysfunktion, tab af muskelmasse, træthed og til og med depression. Hos kvinder kan reduceret østrogen føre til tørhed i skeden, ubehag og tab af libido. Disse symptomerne bliver ofte set på som normalt med alderen, men i dag findes det naturlige strategier og trygge behandlinger, som kan bidrage til at genoprette hormonbalancen. En anden faktor, næsten ingen snakker om, hjertehelsen påvirker sexlivet direkte. Seksuel ydelse kræver god blodcirkulation, og problemer som højt blodtryk, højt kolesterol eller dårligt kontrolleret diabetes kan påvirke den seksuelle funktionen direkte. Derfor kan intimitet også tjene som et termometer for hjerte- og karsygdommer. Og vær opmærksom, etter 60 indgår mange i nye forhold, og det som har øget betydeligt, er antallet tilfælde af seksuelt overførbare sygdommer i denne aldersgruppen. Dette sker, fordi mange ikke bruger beskyttelse, fordi de tror, at det ikke længere er nogen risiko. Men det er det punkt. Brug af kondom er fortsat vigtig, også i denne fasen af livet.
Til slut vil jeg sige noget vigtigt. Ikke skam dig over at søge legehjælp for dette temaet. Og snakke med en leje, du stoler på, kan åbne døre til en enorm forbedring i livskvaliteten din. Det findes naturlige kosttilskud, ændringer i kostholdet, specifikke øvelser og til og med små medicinske indgreb, som gør hele forskellen. Sundt sexliv i moden alder er ikke bare muligt. Det er vigtigt for din generelle velvære. Og når det er i balance, vil hele kroppen din takke dig. Nu er det på tide at snakke om løsninger. For det er ikke nok at bare vide, hvad som skader dig. Du må vide, hvad du skal gøre fra nu af. Og den gode nyheden er, at ja, det er muligt at reversere mye af skadene forårsaget af år med dårlige vaner og genoprette energien din, motivationen din og vitaliteten din, selv efter 60, 70 eller 80 år. Og det bedste, uden mirakelkurer, uden falske løfter og uden at måtte bruge masse penge. Det er enkle, naturlige og effektive skridt. Lad os gå ret på sak. Skridt nummer 1. Juster kostholdet dit for og give kroppen din den næringen den trænger. I denne fasen af livet må hvert måltid betragtes som en helbredende drivkraft. Byt ud hvidt brød, raffineret sukker og bearbejdet kød med fuldkorn og naturlige matvarer. Spis mere mørkegrønne blader, gurkemeje, ingefær, fedt fisk rig på omega-3, ekstra virgin olivenolie og bær. Disse matvarerne har betændelsesdæmpende og antioxidative egenskaber, som hjælper med at rense kroppen, forbedre cirkulationen og til og med beskytte hjernen. Skridt nummer 2. Bevæg dig hver dag, selvom det bare er lidt. Du trænger ikke blive en atlet, men menneskekroppen er skabt for at bevæge sig. Og gå i 30 minutter om dagen, forbedrer hjertehelsen, regulerer blodsukkerniveauet, stimulerer hjernen og bekæmper depression. Hvis du kan inkludere lette styrkeøvelser, som at gå i trapper, løfte små vægter eller til og med gøre knæbøj på en stol, er det endda bedre. Bevægelse er liv. Skridt nummer 3. Tag vare på søvnen din, som om det var medicin. At sove godt er en af de mest undervurderede vanerne. Uden god søvn restituerer ikke kroppen C, hormonerne reguleres ikke, og risikoen for sygdommer øger. Lag en søvnrutine. Spis middag tidligt, undgå skærmer om kvælden, hold soverummet mørkt og stille. Hvis problemet er snorking eller søvnapnæ, søg medicinsk hjælp, ikke ignore det. Skridt nummer 4. Styr de sociale båndene dine. Ved du, hvad studierne viser om de ældste i de blå zonerne? De opretholder stærke sociale bånd, ægte venskab og et aktivt samfundsliv. Og snakke, le, vær sammen med dem, du er glad i, og deltage i grupper eller sociale aktiviteter beskytter hjernen, hjertet og til og med immunforsvaret. Ensomhed, derimod, er en stille gift. Skridt nummer 5. Ha' et mål. Dette er kraftigt. Og have en grund til at stå op om morgenen, noget som begejstrer dig, en hobby, en personlig opgave. Dette forvandler måden kroppen din responderer på aldring. Mål er medicin, og det er ofte dette, som giver dig styrken til at følge alle de andre steine, jeg har nævnt her. Gratulerer. Hvis du har kommet så langt, er det fordi du virkelig er engageret i helsen din, i levetiden din og i livskvaliteten din. Du er en del af en speciel gruppe mennesker, som ikke bare accepterer at blive gammel som alle andre. Du vil have mere, og nu vil du få gaven, jeg lovede i begyndelsen af denne videoen. Dette er en ældgammel opskrift, holdt hemmelig i tusindvis af år af ældre i de såkaldte blå zonerne, områder i verden, der folk lever i over 100 år med helse, klarhed, energi og, vigtigst af alt, livsglæde. Steder som Okinawa i Japan, Sardinia i Italia, Ikaria i Hellas, Loma Linda i USA og Nicoya i Costa Rica. Der er sygdommer som kræft, Alzheimers, højt blodtryk og diabetes ekstremt sjældne. Og dette er ingen tilfældighed. Denne opskriften, jeg skal give dig nu, bruges på disse stederne for at rense kroppen, forbedre nyrefunktionen, stimulere cirkulationen, balancere hormonerne naturligt og genoprette kroppens vitalitet fra indsiden og ud.
Så tag frem papir og pen, for nu skal jeg afsløre skatten. Ingredienser: en tæske gurkemejepulver, en spiseske økologisk æblecidereddik, saften af en halv citron, 200 ml varmt vand, en klype nykværnet svart pepper, en tæske ren honning, valgfrit. Fremgangsmåde: bland alle ingredienserne i et glas, til de er godt opløst. Drik denne blandingen på tom mage, ret efter at du vågner, i mindst 20 dage. Efter denne perioden kan du drikke den anden hver dag for vedligehold. Når skal du forstå kraften i hver ingrediens. Gurkemejepulver, kendt for sin høje antiinflammatoriske og antioxidative effekt. Studier viser, at kurkumin, den aktive forbindelsen i gurkemeje, har egenskaber, som bidrager til at beskytte nyrerne, bekæmpe kroniske betændelser og til og med regulere hormonniveauerne. Økologisk æblecidereddik bidrager til at rense leveren og nyrerne samt balancere kroppens pH-værdi. Ifølge studier kan eddik også bidrage til at reducere kropsfedt og kontrollere blodsukkeret. Citron, kilde til C-vitamin og citronsyre, som hjælper med fordøjelsen, styrker immunforsvaret og bidrager til at forebygge nyrestegn. Varmt vand letter absorptionen af ingredienserne, stimulerer fordøjelsessystemet om morgenen og bidrager til at vække kroppen mere forsigtigt. Svart pepper forstærker absorptionen af kurkumin i gurkemeje med op til 20 gange. Ren honning, valgfrit. I tillæg til at forbedre smagen, har honning antibakterielle og naturlige energigivende egenskaber. Den bedste tiden at indtage denne opskriften er om morgenen, på tom mage, omtrent 20-30 minutter før frokost. Dette sikrer bedre absorption og udnyttelse af næringsstoffene og de bioaktive forbindelserne. Kontraindikationer. Denne opskriften bør ikke bruges af personer, som bruger blodfortyndende mediciner, gravide, personer med magesår eller akut gastrit, eller personer, som er allergiske mod nogen af de nævnte ingredienserne. Ved avanceret kronisk nyresygdom, kontakt nefrologen din, før du bruger nogen naturlig formel. Informationen og de naturlige opskriftene, som præsenteres i denne videoen, har udelukkende pædagogisk og komplementær karakter. De erstatter på ingen måde individuel medicinsk konsultation, diagnose eller behandling. Eventuelle ændringer i helserutinen din bør gøres i samråd med en helsearbejder, du stoler på. Vi er kommet til slutten af denne forvandlende videoen, og hvis du har holdt ud til nå, er det fordi du virkelig bryr dig om helsen din, fremtiden din og menneskene du er glad i. Og det fortjener at blive fejret. I dag har du lært, at ja, det er muligt at blive gammel med helse, energi, entusiasme og et fuldværdigt liv, selv efter 60, 70 eller 80 år. Og alt begynder med bevidsthed og små ændringer. Vi begyndte at snakke om den usynlige effekten af alder, hvordan kroppen din ændrer sig indvendigt, uden at du lægger mærke til det, reduktion i hormoner, muskelsvaghed, ubalance i tarmen og til og med mental træthed. Deretter afslørte vi de 5 stille vaner, som mange mennesker har, og som alvorligt skader helsen. Vi snakkede om at sitte for mye, spise som om du fortsat var 30 år, sove dårligt, slutte at lære og ikke tage vare på følelserne dine. Deretter tog vi op et af de mest delikate, men essentielle temaerne. Sandheden om sex efter 60. Vi viste, at intimitet er mulig og nødvendig, og at det kan være et tegn på generel helse, så længe det gøres med bevidsthed og opmærksomhed. Og så fik du praktiske og naturlige skridt for at genoprette vitaliteten din, med enkle tips om kosthold, bevægelse, søvn, social tilknytning og mål. Og til slut gav jeg dig den lovede gaven, en hemmelig ældgammel opskrift, brugt i de blå zonene. Områder i verden, der folk lever i over 100 år med helse, for at rense nyrerne, revitalisere kroppen og genoprette den naturlige balancen. Når vil jeg vide? Fra hvilken by ser du denne videoen? Skriv i kommentarerne, for jeg vil vide, hvor langt meldingen når og sende en speciel klem til dig. Jeg vil også vide, hvilken karakter fra 0 til 10 giver du denne videoen. Fortæl mig det hernede.
Og med al denne kundskaben, du har fået i dag, tror du, at livet dit kan blive bedre, fordi jeg er sikker på, at det kan. Og læg igen sætningen, jeg vil blive gammel med helse og glæde, i kommentarerne. Dette viser, hvor engageret du er i denne nye fasen af livet dit. Husk, denne enkle bekræftelsen kan ændre hjernen din og styrke beslutningen din om at leve bedre. Ja, og hvis du ikke har likt denne videoen endnu, er det på tide nu. Liken din hjælper dette indholdet og nå tusindvis af mennesker, som også trænger denne melding. Abonner på kanalen, aktiver bjællen for at ikke gå glip af noget indhold, og vigtigst af alt, send denne videoen til en person, du er glad i, og som fortjener at have et langt og sundt liv ved siden af dig. Og for at afslutte med brask og bram, har jeg valgt ud 2 fantastiske videoer, som vil vises på skærmen nu. Det er videoer med svært rigtigt indhold, som komplementerer det, du har lært her, og som du helt sikkert vil elske at se. Klik på dem og få set denne rejsen mod et bedre liv med mere helse, mere visdom og mere velvære. Vi ses i næste video.